Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi igen noget Fortnite, fordi det er som regel det, jeg spiller. Jeg har lagt en GTA-video op for noget tid siden, men det var fordi, det var andet at lave. Det er sådan, at i den her nye sæson her, der er jo kommet en masse med fisk og fiskeri og sådan noget. Og de er sådan okay OP på en måde. Så det vi prøvede med til start med, det var, at vi skaffede så mange fisk som overhovedet muligt. Og så vil vi vinde en heal-off, så det er en, der skulle være i live til sidst, og som bare skulle spise fisk, indtil han vandt. Fordi de giver ret, altså de tager et sekund at spise, og de giver okay sådan med liv og sådan ting. Så det prøver vi at starte med, og da vi så havde gjort det, så legede vi bare sådan rundt med fisk generelt. Og de der dåser, vi prøvede at få sådan deres kill med dåserne, det var sgu ikke særlig nemt. Altså hyggede vi bare. Vi fiskede en masse. Det blev virkelig til at spille Fortnite, bare stod og fisk, mens der folk der tryhard rundt omkring. Ja, vi havde det sjovt, det havde vi i hvert fald. Så det får I nogle clips af her. Inden I får de clips, både køn i en iPhone-shop, hvis I nu køber et eller andet. Når I ser det her, så er der dobbelt op på udbytte for mig. Så hvis I bruger min kode, så får jeg 10% i stedet for 5% af det, som I køber for. Så det vil jeg sætte stor pris på, hvis I gør. Og så må I selvfølgelig også gerne lige like videoen og subscribe, hvis I ser mere regelmæssigt. Det kunne, det kunne betyde meget for mig. Hvis vi går rundt i de her 15.000 i året om, det er mange, men jeg tror godt på, at vi kan. Nå, lad os komme til videoen. Det er nok også sådan, vi skal gøre det. Der er det, jeg synes, at det skal være kønne, at vi lægger alt pres over på. For jeg tror, at kønne vil være den bedste under pres. Det tror jeg sgu ikke, du skal regne med. Altså kan vi bare på runde. Vi acer den her ikke i første hug. Det er 100. Altså fun nok, du har ikke det her skin, har du? Fiskeskinnet, ja. Altså så kan vi alle sammen samle fisk til fun nok. Det han er vores fisker. Jeg er fiskemanden. Please, my mate. Guys, der er mange, der lander her. Det kan ikke kun være bots. Fuck. Ja, du er one pumpet. Så det der med at lægge alt presset på mig, ikke? Det... Han tager mig, drenge. Det er sjovt at se, at der stadigvæk er nogle steder, man ikke har været på mappet. Og det er bare sådan nogle steder, man nok ikke kommer til at være heller. Da jeg gjorde mig Bimsen i noget første dag, vi gik ind i Team Rumble og loadede hele mappet. Okay. Det irriterede mig så meget, at det var de der sorte pletter rundt omkring. Det gad jeg simpelthen ikke. Sløbfisk. En blå båd. Jeg har en blå båd. Du. Som ikke skal bruge de her fisk, er døde, så er det svært for ham, skal overleve. Det er 4 fløbfiske træk, jeg har fanget. Ja, men derfor er det rigtig godt at gøre noget lute byen også, hvis der er på byen, der kigger dem. Hvor ligger vi fiskene derovre ved Bimses marker, eller hvad? Ja, de er nok. Wait, det er også det ene i solen næste gang. Okay, vi kommer til at få virkelig mange fisk. Og vi går ikke hele i så lang tid, men det er stadig alle tider. Oh, shit! Der er en anden, der damage til noget. Nej, jeg kan se bare en dåse på for dig. Jeg skal lige kæmpe give alle de takker. Ja, det er et andet sted. Hvad foregår? Battle Ring. Nej, det er ikke med spillet. Det er bare en dåse, du. Det går så sjovt på at få den sidste med en dåse. Ja. Ja, vi har ikke zonen. Hvem er healer første gang? Det er Bimse. Bim, så. Vi tager den i rækkefølge i forhold til Discord-navn. Det har jeg lige valgt. Ja. Okay. Kan vi holde godt indtil videre? Der er kun 10 tilbage. Ja. Ja. Men vi sidder tæt på zonen, og de kan faktisk godt stå og skyde ud. Det kommer til at være lidt irriterende. Vi skal nok blive noget. Nå ja, vi skal bygge væg op. Så rest in peace, boys. Det kommer til at gå ondt, det her. Vi skal alle med. Åh oh, nej. Der lå nogen derhen. Hey, hey, hey. De ser ingenting. Skal jeg bygge en stadig? Ej, hvem vil kigge ud på... Har du Mads, der gør det? Åh, oh, nej. Nu takker vi snart af her. Ja, nede.
Jeg hygger mig her, drenge. Åh, shit. Så hyggeligt. Okay, der var vi lige sidst om det, så alle vores ting ikke kommer til at ligge ind i det del. Zonen rykker så, det må være, hvad er det her, 4. zone måske? Okay, men det er rent eller nemt med alle. Så hver eneste gang, der er du rundet på 50, så æder en fisk. Lige meget hvilken type der. Oh, nej. Ja, der hvor det, altså, ja, der hvor det kommer til at blive svært, det er helt klart, når den kommer til at tække for 10, for så gør det altså hurtigt. Ja. Det er faktisk 10 sekunder, det tager så for dig. Quick maths. Quick hovedregning. Maths. Yes. Quick hovedregning. Quick hovedregning, yes. Oh, no. Bare et squat, er det ikke? Jo, det tror jeg også. De leder sikkert virkelig forvirret rundt. Men også ved de hvad det er du laver, så ved de der er en eller anden der står og bugger abuser. Men så tror de nok bare det. Jeg tror det er den anden der. Der er ikke nogen fisk, små fisk derhen. Der er masser af fisk. Ah. Milliard fisk. Men det er stadigvæk 1 eller 2 minutter. Ja. Vi skal holde. Ja. Nej, jo det er det. Ja. Det er det. Tror den lukker helt ind. På hver. Til at lukke helt ind. Det tror jeg ikke. Nej, det var det. Dang it. Fuck. Der var en, der døde af et forhold. Er det rigtigt? So bad. Vi skal ikke have en prik mere. Ja, hvad mener du? Det er luk, det er luk, det er luk, det er luk. Ja, det er luk. Okay, 1-12. Nej. Brug bazookaen, brug bazookaen. Ja, det får du ikke med af. Nej. Dang it. Det var så tæt på, så tæt på. No. Dang it. Oh no. Det står direkte ind i den der, hvor det der det kommer ud fra. Healer man sig ikke dobbelt så hurtigt? Eller er det bare noget, jeg bilder mig ind? Nej, det tror jeg ikke. Okay, men er det... En nok. Kom her. Jeg er på vej også. Hvad gør vi? Er der en reboot? Der er en reboot ind i sløbet. Det skal bare... Okay. Fonda, kan du ikke bare gå efter at blive inde i byen? Du får en der, så han får du. Han har skjold. Fucking hell. Han er ikke mere skjold. Eldans, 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 eldans. Tak. Sådan, Bimse. Toxic. Der, så kommer op på en, der lige vil gå ind i en trap. Det var det sen, det ved jeg godt. Jeg kan ikke sangen, så det bliver bare melodien. Hvordan går det med dit fjæscam? Det går super. I see you. I feel you. Hvem kan de synge? Er det he eller he? En af de to, jeg ved det ikke. I heal you with fish. I heal you. Country roads. All my memories gather around her. Jeg skal nok holde min kæft. Tak. NP. Ja, jeg har 3-1-1. Super. Da jeg fangede min nummer 2 fisk, så fik jeg en achievement for at være først til at fange fisk. Jeg tror det er bugt. Se. Og det er der, jeg lige mener, vi ikke har travlt, så jeg har bygget et hus. Vi har travlt. Hvis jeg kommer til at mangle en fisk til sidst, Bimse, så bamer vi dig for at bygge et hus. Men det er flot, det er mit fiskerhus. Det lyder flot, men det er ikke. 1, 2... Øj, det går dobbelt så hurtigt, hvis vi sidder ind i røret. Ja, okay. Så må vi gøre det ind i røret. Så putte vi gør det. Det var... Hvorfor smækker de? Det er jo episk fiskning, det her. Nu er der kun én. Nu er der ikke mere. Åh. Bare vent herinde, hvis I gemmer jer. Gem jer. Jeg tror ikke, de kommer ned og ser det her. Hvem var det, der skulle... Var det mig, der skulle... Det var dig. Den her gang? Okay. Det var lige, vi kan sidde 4 mand herinde. Ah, min dødstaktik virker ikke. Jeg ramte ham! Sådan! Kan du lukke, man? Før jeg skal videre, hvor det er. Du kan se, så er en fiskestang i hånden, og alligevel så tryharder du på mig. Super! Og der er små fisk. Der er stadig små fisk. Ja, er det? Du skal ikke spise før, når du er nede på 50.
Hvor er de små fisk? De lager oven i det der. Det ligger bag de guld. Der. De skal bare begynde at smadre alt med en APG, og så håbe på, at de rammer sig selv lidt også. Det kunne være godt. Når de nakker bare en lærm. Og de er ikke... Wait! Han kaster ham ud i solen. Jamen, var de ikke på hold? Jo. Åh, shit. Åh, hvad? Bare lige op. Der er rocket der i. Hvad? Nå, de får rocket right ud efter dig. Hvor er det bare det? Der ligger stadig flere fisk ud til højre. Nu er nok jeg. Jeg zoom. Det er nu er nok jeg, der lige... North and Storm. Okay, behold. De går i panik. Den har du, den her fundak. Høj, den er nok der er en tilbage. Nej. Janus. Fundak på landtårnet. Det er en easy win. Først spis. Nej, han rammer dig. Først spis. Du har ikke fisk tilbage. Du har ikke fisk tilbage. Få dig. Er der ikke flere til højre? Jeg tror ikke, der er flere fisk. Zonen er i 0 nu. Ja! Yes! Sådan! Åh, hvor er det vigtigt! Det er absolutely overhovedet. Åh, det er skræmmende. Sådan. Vigtigt. Det skal jeg ikke prøve igen. Nu er det jeres tur. Det der, det var så stressende. What? Det er en vinkel, hvor han kan se dig. Ja. Og hey, det han ramte mig så. Ej, jeg var ved at skide i bukset. Very nice. Ui. Meget godt vildt, hvad Lille valgte at lave en boks omkring dig. Fordi ellers så kunne du gå ind. Ja, det er da meget fint. At de prøvede at broken ride ud af så. Fordi jeg er lige nødt til at se det. Nej, det gider jeg ikke engang. Men hvordan regnede de ud, hvis du stod derhenne? Jeg tror ikke engang, du gik ud for at tage en fisk, at de så måske spotte dig. Nå, okay. Ja, det kan være. Vi kan godt prøve at se, om vi kan få et kill med dåserne måske. Last kill. Det kan vi godt prøve. Så skal vi bare skaffe en masse dåser. Har I andre ikke lyst til at få en? Nå, vi har jo klaret den, det med. Altså, jeg er tilfreds nok med, at vi har klaret den. Ja, det vil jeg også sige. Okay. Så lad os bare... Jeg ved. Jeg kører nok bare sådan en hel fiske-team-agtig, halløjse. Så alt, hvad der passer ind i det, det er Gucci. Jamen, så kan vi da godt prøve at... Så må vi ikke have noget våben overhovedet, eller hvad? Jo, fordi vi skal kunne clean alle andre, ikke? Og så er det bare last kill. I stedet for pickaxe kill, så bare dose kill. Okay. Lama, den lander jeg på. Ja, lama, det. Jeg vil fisk. Nå, der er fuck, men hun lander på mig. What? Oh, okay, og de har... Oh, what? De har... Ja. Der er også nogen, der er et helt hold på mig. Hvad fanden? Og de her... Ja, det er GG det her. Hvad sætter du ind i den der bygning, som Bimse døde i, før jeg dør nu? Jeg har fået en fiskestang. Jeg finder ud af det her. Der var en, der landte. Oh, lol. Kan du komme ned herfra? Nej, jeg kan høre folk ved mig. Med shotguns. Jeg har ikke noget ved. Der er folk omkring mig. Ja, der har ikke fundet noget ved, jeg bare løbet rundt. Der er ikke noget ved. Jeg har også kommet en pistol med en gang. Der er også en der. Ja. Kan du komme ud her? Om... Der kan jeg se. Og der er en mere her også. Oh my god. Hvorfor er det ikke noget fucking våben? Jeg løber rundt i tre bygninger. Jeg har ikke fundet det eneste våben. Hvorfor kan man ikke skyde båden, når jeg har en med? Ja. Åh! Oh. Jeg nåede lige at komme op på den. Nice. Hvor gønnes kort? Ligger oppe. Jeg har desperat brug for et våben. Ja, det er jeg havde ikke noget. Jeg havde tre mini, stod det. Jeg har nokket en herude, og vent, er en pæst. Kan se. Jeg tror, jeg kan holde ham her i live uendelig tid. Ved at tælle til den der ting. Det er Kenneth. Det her, det er how-to. Ja, tak. Der healer vi. Begge to. Oh my god. Jeg prøvede at kide op ind i en båd, men man kan åbenbart ikke styre og bære en sammen. Jeg har en her. Man kunne bare ham til at vinde. Nå nej, det kan man ikke. Nej. Bare stå og kaste fisk på ham. Det kunne være fedt. Jeg tvangsfoder ham. Æd den, mate! Du skal vinde! Jeg kan bare lige bygge ham inden her, så kan han ikke... Sådan, dør han nu. Lige... Nå ja ja! Bare efterlade ham der. Altså, ved gulvet. Sådan, Makker. Så ligger han der. Okay.
Jeg tror på det. Nej, prøv at svømme væk. Her. Læg dig. Der er mad. Spis. Spis. Nej, han flygter. What? Han bag det dur. Hvordan han fandt, han flygtede? Houdini. Jeg åbnede op for ham. Nå. For så at det... give ham mad. Jeg rigtig gerne have mad. Men jeg kan bare se ham. Han ligger i hjørnet. Men er det en bot? Han er ikke også godt. Kunne du blive helt. Det var galt. Det går godt. Kappa, hey, han skal med! Han skal med! Han skal med! Ja, ja, han er redder ham. Bare sammen med helt nokket hold. Men de dør altså ingen. Jo, indtil. På et tidspunkt gør de. Læg dig! Det gør de også nu, fordi de tager også lidt damage automatisk. Ja, yeah, true. Ja, de holder så kun i 0 selvfølgelig, hvis de er. Du skal jo ikke kravle væk, din tosse! Lad lige være! Ja, lad lige sådan. Ej, den her mig. De kommer stadig. Ja, det vil sige. Du er jo skaldet, mate. Nej, finisher! Nej! Du har 1 HP, jeg. 1 HP! For nej! Jeg har dig, har dig. Badring! Ja! En dø her. Læg nu bare stille, mate. Fuck. Jeg kan da ikke lige connect. Nej! der taber du altså, det... Det er simpelthen en... Det er en 0 situation, det jeg spotter der. Den gad ikke lige connect til min... Det er lidt uheldigt. Oh nej, solen kommer kun af det ud. Hvad må den kære lige hjemme, hvor er lamreviving? Hvor mange dåser har jeg? Det er vigtigere. Wow. Dåse. Sådan. Der er en, der bliver rebootet, en der bliver knocked. Jeg tror længere, at vi må snipe. Vi står bare stille og fisk. Jeg har bygget en hytte. Det har vi alle sammen. Okay. Det er dumme fisk. Kan jeg få nogle dåser, eller hvad? Ja, fordi... Meget olie skal jeg hælde ud af den her sø, før fucking fiskebestanden den bare døver. Lad os nu sige, han har 200 liv. Så skal vi jo ramme ham 10 gange. Ja. Jamen, man tagger ham jo lige først for nok. Det er jo altså, man trykker op det her. Jeg fik en dåse. Jeg har 3 dåser. Jeg har 2 dåser. Jeg er jo rimelig dårlig til at fisk selv, så jeg fanger kun en. Men er fisk egentlig ja, vandfaldet? Åh! Ja. Oh! Oi! Man kan fiske i vandfaldet! Wait! Kan I se min fiskestang? Ja, den flyver. Hvad fanger du derovre? Jeg fanger luft. Flyvefisk! Lol. Hvordan er der ikke nogen, der har været øde i den fight der? Ja, det er heller ikke. Jeg flyver med drage, drenge! Gør du det også? Nej, den går ud i stormen! Hvad laver du? Jeg redder den. Nej. Prøv at overvej, og de sidder måske og tryder helt vildt deroppe. Så fucking fisker. 4, mand. Vi er lige gang med at fange dåser, så vi lige kunne slappe af. Jeg flyver med drage. Ja. Jeg må også have en drage. Vi kan min gå ind her, og så bare lige lave. Jo, men! Der er også en drage! Nej, min den gik væk! Ny drage! Både 3, og de er sammen. Ja, ja. Ja, men vi har ikke... Jeg prøver lige at fange et airdrop her. Okay, så hvad? Vi nokker 2. Okay, drenge. Ja. Jeg sidder fast. Det er ikke havde det her, jeg sidder fast ned i vandet. Han sidder stuck? Nej. Er det den sidste? Ja. Nå ja, den sidste. Nå. Ej, noget, jeg kan stås på. Hvad? Hvad? Kan de ikke stås på ham? Nej, han døde. Han disconnected. Han disconnected. Nå, hvor nederen, mand. Vi skulle have taget med vand af bjørnen. Jeg kunne mærke det. Mig Bimsy skulle væk, så til at ramme ham, så disconnected han. Ved du hvad, jeg har for nok som nykker, men I kan komme ind. Kommer du overhovedet ikke ind, eller? Jeg ved det ikke, jeg lover dig. Nå, okay. Jeg crashed. Oh my god, so bad.
Hvorfor er det, det sker? Hvad fanden er det for noget lort? Det er så lortigt, at man ikke kan komme ind i spillet, om man crasher. Jeg får et våben eventuelt. Hvad er det, jeg spiller der mod mig? Fuck, der er mange mennesker hjemme. Og de er bare alle sammen ude. Så er der jo ham den gode tilbage her. Hej drenge. Hej. Easy kill, hej. Hej. Jeg er glad for, at jeg ikke blev båret mere rundt på det der. Hvad er den? Her? Han har fået liv igen, men han er død. Kan vi ikke fiske en folk her? Er det ikke? Jeg vil jo godt fiske i poolerne. Jeg tror, det var en bot. Nu har vi også spillet med dig længe, Fanta. Time to fish. Jeg kan nok for nok, så er det en tryhard. Squid. Hvis gerne er det en, der er dårlig, og så er det en fucking bot. Shut up. Det er løgn, hver gang du er sammen. Det er bare bots på bots til bots. Ja, jeg tror, det er bots. Men jeg tror faktisk, det her er bots. Jeg har lige dræbt en til bot. Det er bots, det her, for det er så stille. Jeg har ikke fået noget, fordi jeg kan bygge mit hus. Nå, det er det, ikke. Boom, bang. So bad. Jeg er ved at lave mit eget, en rigtig fancy hus her. Vi skal stadigvæk have lavet med sådan et, survival frame frame, halløjse. Sådan en kapløb. Og, vand? Ja. Ja, yeah, det skal jeg. Jeg synes, jeg har hørt, at det er svæve. Dragtid. Hold da kæft, mit hus, det er flot. Dragtid. Det var da den der tegneserie der. Den amerikanske drage. Ja. Det er dragtid. Hvad first catch? First player kan kaste en ice her. Godt lavet for nok. Hvad er det nu? Jeg har bare sådan 1000 fisk liggende rundt om mig. First catch. Godt lavet, Bimse. Oh shit. Jeg har to. To. Nul. Tre. Men er ret til mig. Derfor du vil lade en kaffe. Bimse, kan du lide mit hus egentlig? Er det ikke fancy? Det Hvad er Fortnite blevet til? Det er ikke engang nøjet. Vi står og spiller, eller vi sidder og spiller et royale, battle royale spil, men vi bruger tiden på fisk i stedet for. Fish simulator. This, nej, Google lige mere. Drenge! Drenge! Det der, det er kranne med tavle, kan I ikke se, vi står og fisker? Ja, yeah, helt ærligt. Har de alle sådan sniper? Det er nok. Var det worth it? Drager vi ikke. Bitches! Jamen, jeg stod der bare selv og fiskede, så prøver de at snipe mig. Bitches! Bitches, mutterfucker! Jeg skal bare lige væk her, boys, fordi vi ikke er i en zone. Jeg kan lave healer. Jeg har masser af fisk. Wait, der er en pusser med os. Den er bare blå. Da ba di da ba da e. Da da ba di da ba da. Hej Shaggy. Hej. Kør på. Kør på. Nå. Ja, vi skal lige Shaggy med. Thank you. Der er nogen nede under os også. Get wrecked, Trisha. Get up, kør du direct, mate. Jamen, jeg skal lige have Fondok med op. Og jeg har ham. Nå, kan man... Men der er en respawn. Ja, der er en respawn egentlig. Åh! Nej, hvor er der en på mig? Åh, shit, jeg kan ikke bygge her. Det er de helt oppe i toppen. Det er dem, der bruger den. Hallo! Vi har den også! Hvad er det? De skyder bare med bandage. Nå, bandage. Åh, det er det der. Hvor står de? Ingen idé. Står lige her. Find ud af det. Jeg har nokket en. Okay. Skal vi lige have første ham? Det er første ham. Han er første. Okay, så der er to tilbage. Jeg smækker af. Okay, vi skal lige en gang. Fund og gør det. Okay, godt. Bare nok en. Jeg ramte dåse på dem begge to. Den ene er nok. Okay. Hvad fanden fik jeg? Den ene er nok, der kun en tilbage. Dåse! Der er kun en tilbage. Dåse. Han ud af dåsen. Han har ramt 20. Nice. Men det var skjold. Tommel op. Jeg har bare en bøse, jeg tør ikke. Der ligger en P90 hernede, tror jeg sådan en. Jeg prøver bare at tabe skidt. Vil du have den her? Nej! Åh, nu. Hvorfor er det ikke helt fuld?
Det er kun ikke, hans gun var ikke reloadet. Jeg ramte ham én gang! I hovedet eller hvad? Ja. Ej, så du har nogen, der skar. Fuck, du har en jern. Det er sidste gang, du får lov til at tagge en ned, altså. Oh my god. Det var sådan en guldskar, jo. Ja, hvad fanden tænker du på? Jeg åbner en P90, der er deroppe. Det kunne du da have brugt. Okay, hvor mange dåser er det? Jeg havde ikke flere tilbage.